Bent Svendsen, travtræner, og har været det snart i 31 år. Jeg startede faktisk min karriere i den her stald, hvor Jørgen Laursen også begyndte hans karriere, og nu er jeg så tilbage igen efter at have været 21 år på gården ude i Odense, og har valgt at flytte hesten her ind i det, min gård skulle eksproprieres til andre formål, og det fungerer allerede godt, synes jeg. Vi har fremragende forhold her på skivebanen og træne heste. Ja, Ben, man kan godt fornemme, at du selvfølgelig altid i godt humør, men du står med et smil på læben og virker til at trives ved at være tilbage inde på Skivetrav. Ja, det gør jeg stor trives herinde. Det har jeg nu altid gjort, og det er ikke blevet mindre efter jeg kom herind fast igen og se, at forholdene er blevet endnu bedre, end da jeg sidst var på banen, og det er selvfølgelig mange år siden jo, men både det at trives herinde og økonomien er også bedre ved at stå på banen. Faktisk her er alting leveret og klargjort, når vi møder om morgenen, og banerne bliver opdateret hele dagen, ikke? Og det eneste, vi skal betale for at være her, det er en boksleje, så det er et fantastisk forhold. Men det er jo også en travbane, hvor der er hård konkurrence. Ja, men konkurrence, det er kun sundt jo. Det udvikler en jo. Vi har altid kørt i hård konkurrence, synes jeg, på skivebanen, ikke? Fordi konkurrencen bliver jo efter, at når der er nogen, der vil arbejde, og nogen, der laver nogle gode heste, så skal naboen lave en, der er endnu bedre. Og jeg tror, det er det, der giver resultaterne her i omegnen. Og en af de ting, som vel trods alt også er positive, er, at du faktisk allerede har begyndt at få nye heste i træning. Ja, jeg har fået nogle heste på grund af, at jeg er flyttet på banen, hvor folk gerne vil komme og se dem, når de træner herinde. Og to af de heste, jeg har fået, har jeg ikke haft, og de har sagt, at det er fordi, at jeg er flyttet hen, så det er kun positivt. Jeg har også allerede fået lidt flere køreture, synes jeg, i løbende ved, at folk kommer forbi, og jeg skal testkøre hestene til daglig, så det er en pil op af det hele i øjeblikket. Så i øjeblikket virker det til at være positivt det meste, og husker jeg bare nogle få år tilbage, så hang du lidt mere, fordi der var nogle operationer, der gjorde det svært, men nu er der lys forud igen. Jo, men jeg havde jo en operation med en skulder, som var nødvendig. Der var skadet, men det tog et halvt år, og når man er væk fra en branche som den her, så er man jo ikke lige i overskrifterne længere efter et halvt år, og nogle kunder flytter, og det kan man godt forstå, men det er desværre ikke dem alle sammen, der vender tilbage igen, og det var svært at sætte i gang igen jo, men nu tror jeg på fremtiden igen.